Hej og velkommen til den her nye kanal. Det er min lillebror, som har startet den her kanal, og han vil fortælle lidt om, hvad der kommer til at ske på hans kanal. Den her video, den kommer til at handle om Minecraft, men ja, jeg skal ikke sige så meget. Jeg vil bare godt lige sige hej, men det kan godt være, at det ikke lige bliver den bedste video, men man udvikler sig, så vi må se, hvordan han udvikler sig. Det er da meget sjovt at se. Så, men nu får Philip lige headsetet, og så er det ellers ham, der snakker. Og jeg hjælper ham lidt. Ja, altså, jeg er rimelig op, så ved I det. Ja, nu jeg kalder det for op, det gør du også nogle gange. Nu laver vi en ny verden, som I alle sammen kan se. Ja, som Philip han kommer til at spille på sammen med jer i YouTube. Ja, og der kommer Minecraft og zombies. Måske kommer der også andre ting, jeg ved ikke rigtigt. Ja, inden for Philip. Ja. Og vi kalder den YouTube Let's Play, og selvfølgelig på Survival. Og skal vi have hardcore film? Hvad? Vi tager det bare på Survival. Ja. Det er ikke noget seed, så vi starter bare. Du kan måske fortælle lidt om, hvor tit du kommer til at uploade din film, eller noget i den film. Ja, altså. Uploade, det betyder, hvor tit du kommer til at lave videoer. Jeg ved ikke rigtig, hvor tit jeg kommer til at lave videoer. Efter hvad du nu har lyst til, ikke? Ja. Så det kan godt være, at der lige pludselig kommer 5 videoer ind, og så er der en anden uge, hvor der slet ikke kommer nogen, og så kan det være, at der kommer 2 nu, eller 2 de næste dage. Noget i den stil. Ja. Jeg håber, at de kan høre mig nu, fordi at Det kan de nok godt. headsetet kan ikke køre så langt, eller hvad det nu er. Men fortæl lidt om, hvad jeg har tænkt mig, hvad du har tænkt dig. Okay. Altså, jeg ved godt, du ikke ved, hvad jeg har tænkt mig, men sige, at i den her Let's Play kommer vi til at lave et hus, og egentlig bare, det handler egentlig bare om lige nu her, at vi bare lige skal have lidt træ. Så det er nok det kommer til at handle om, at vi kan få lidt ressourcer. Ja. Men det er faktisk mig, Call of Duty Gaming HD, kan jeg godt lige sige, der kommer til at redigere og lave hans intro, hvis han får sådan en gang. Fordi at Philip han er ikke lige en awesome editor, men det kan være, at han bliver det. Hvorfor lægger den så meget? Det lægger ikke. Jo, der var da en wooden plate, der var da en wood, der forsvandt. Skide lige sådan, Nicolaj, han er online. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kommer til at uploade mest af. Ja, jeg køber en computer. Så kan det være, der kommer en lille Let's Play med min lillebror en gang. Hvem ved? Mig! Det kunne Philip i hvert fald meget, meget godt tænke sig. Og som I kan se, så er det den samme mand, som, Call of Duty Gaming HD, en rød mand, som har en spejle her. Og som har man fået reddet en tand ud. Prøv lige at trykke på den der, så man kan se hans ansigt. Vi skal lige hurtigt gøre det her, Philip. Sådan. Kan I se? Han har fået reddet en tand ud der. Og det er sgu da bare fordi, jeg ikke kan finde ud af. Hvad skal vi nu bruge? Vi skal da lave et hus, så vi laver da lige en stiks. Til hvad? Til en økse? Ja. Det her, det bliver en introduktion og en Let's Play, tror jeg faktisk. Gør det ikke det, Philip? Jo. Jeg ved ikke lige, hvor meget du ellers har at sige, Philip. Altså, jeg tror ikke, jeg har så meget med at sige. Udover at jeg håber, det bliver en fed video. Og jeg håber, at I kan lide det, jeg kommer til at lave. Jeg ved ikke rigtigt. Det er til Philip om, hvad han kunne lave af forskellige Minecraft-ting og sådan noget. Jeg kan godt fortælle jer, at lige nu, der er det faktisk mig, altså Call of Duty Gaming HD, der spiller. Det er anden gang, du siger det. Nej, har jeg sagt det? Ja. Okay. Så Philip han ikke dør. Ups. Det så I ikke. Det var ikke det. Og vi spiller på normal. Vi spiller på PS. Men ja, det var jo dag, så der ville alligevel ikke kunne ske. Nå, men jeg tror den her Let's Play, den slutter, når Philip han lige har, eller når jeg lige har, Må jeg godt lige gøre lidt mere nu? sige
Nej, jeg vil godt gøre noget. Hvad vil du gøre? Hey, hov kul! Jeg har godt set det. Skal have kul. Det er altid godt at have noget. Fordi man ved jo aldrig, hvornår man skal have brug for det. Men lad os, vi kan lige gå op og kigge. Ej, for sygt, der var nok med det der. Med hvad? Ja, det var på grund af, at jeg var lige til at gå ind. Der er meget guld der, bare fordi. Mhm. Det var det. Laver du ikke lige en fakkel? Hurtigt. Nej, det skal trykke til side, så kommer jeg lige til at trykke på den anden måde E. Det er skide irriterende. Er du snart færdig med at hugge kul? Nej, jeg skal sgu da have det hele. Jeg tror snart, at din hakke den er allerede halvvejs. Ja, det ved jeg godt. Det er sådan nogle marker, det er sådan noget lidt over. Så lav en stenhakke, bare 18 sten. Der er godt nok meget guld med. 20. 20 guld. Det er Så sgu ikke det er sgu dårligt. i orden, hva'? Jeg taler ordentligt. Jeg kan bare Det ikke er en få... meget god idé, hvis nu du er inde, så er det meget godt at gå sådan her, så du ved, hvad din mulighed er. Er jeg nu? Hvis der var nu en, der lige så den her video. Nå, men vi kan lige kigge på, om det er i dag. Vi skal finde nogle får. Ja, Vi skal væk fra det der... Vi skal væk fra det der overleve vintersted. natten over, ikke også, Philip? Ja, Vi skal i hvert fald lige have lavet det her, vi har lavet men vi skal finde et sted, hvor vi kan overnatte. Okay? ja. At vi har ikke brug for træ lige nu. Vi har brug for får. Philip, vi har også brug for det her. Ja, det kunne være meget rart, men ikke bare mens det skiser, ikke? Fordi vi stopper den her lidt plæne, og vi har bygget et hus, som vi nok ikke engang kan over. Men Når i du har hvert fald et sted, hvor vi kan overnatte. Når du har fundet et får. Jo. Jeg siger Det er jo så en en lille læg. ulempe med crabs, det er, at der kommer sådan nogle lags en gang med. Altså, Philip, lige nu, ikke? Der synes jeg faktisk, det er mig, der siger det mest. Nej. Jamen, det er fordi, du overtager min rolle. Jamen, Dræb det får nu! så må du Jeg skal bruge får. sige det der. Jamen, jeg har også lige sagt, dræb det får. Jeg må godt bestemme. Skal have masser ud. Okay, nu er der var et får her, så kan det være, at der kommer lidt flere får. Lidt flere får. Jeg ved sgu ikke, hvad det hedder. Gå den der vej, der er det grønt. Så kan det være, der får. Jamen, vi skal jo lave et sted, hvor vi kan overnatte. Dræb det får. Så vi skal jo... Der er mange får her. Der er 2. Det er også mange. Der er vel ikke tøks. Rundt, Philip. Så lav en seng. Yes, der er sukkerrør. Det er sgu dejligt. What the? Hvad skyder? Det er det nu. Altså, nu overtager jeg så ikke din rolle, Philip, og så siger du ikke noget. Vi kan ikke. Nej, men altså... Nu må du altså også... Nu vil jeg altså også spille spil. Ja, Philip. Ja. Okay, men okay, Philip. Ja, det er lige sådan en introduktion, tror jeg, det er, at jeg spiller. Jeg skal sgu lige være alt. Vi skal have noget mad snart. Det er det, du skal lave nogle bøger, Philip. Men Jo, men Mette, kan du huske, der... lad os bare sådan lidt. Mathias, kan du huske, der er masser af får. Ja, et midlertidigt hus. Midlertidigt hus. Hvorfor skal du have sticks? Det kan du få at se. Det kan du få at se. Skal du lave hegn rundt om dit hus? Eller mit hus? Ja, det er ikke hegn rundt om dit hus. Vi skal lige lave sådan her. Sådan. Det hedder en bjælke. Yep. Så kan det være, at i den næste
zombies. Det kan da også være de der grimme skeletter, eller creepers, eller skeletter, eller edderkopper. Jeg er bare lidt sådan her, så op, tak. Hvorfor rydder du? Jeg synes godt nok, den her dag, den var lang tid, gør den ikke det? Jo. Solen begynder også godt, så på det. Vi må lige være lidt hurtige ved det. Er du ved at bygge gulv? Yep. Men Philip han har faktisk også en anden. Philip han har faktisk også en anden let's play, som han vil spille lidt mere. Som jeg ved ikke rigtig, hvad har du tænkt dig mest at spille på, Philip? Jeg tror nok jeg spiller på min anden. Den hvor jeg har. Til at spille mest på den anden, men Den det er hvor meget jeg. godt at have to let's Den play. hvor jeg allerede har guld. Ja. Så kan det være, at det er den her, det kan være den let's play, hvor at, Philip hvor han viser alt, hvad han laver. Fordi det har jeg ikke været så god til. Så det kan være, at han kan tage over på det. Og I må meget gerne skrive i kommentaren, hvor det er klogt at finde guld. Eller der er en diamant. For det leder jeg efter. Ja, det. Altså, I kan skrive noget helt urealistisk. Ja, ikke sådan noget, lave et højhus på 527 etager. Det er nok lige lidt for urealistisk. Det tager nok et par år så. Så er jeg advaret. Nej, det gør det sgu ikke engang. Din min crafting table, den skal med ind i huset. Lige nu, der gælder det frem og forlade. Og ja, vi har så ikke... Så skynd dig og sov. Nej, vi har ikke noget træ. Please, der ikke er nogen monsters nærmere. Der står så et skelet. Hvor er mit crafting table? Den ligger der. Jeg må godt vi laver et skelet. Ja, det er det jeg siger. Please, der ikke er nogen monsters nærmere. Og sådan, vi gemmer os. Yes! Sådan! Står der en creeper lige foran dig, ikke? Ja, så kommer lige sådan en creeper gående. Eller- Det skulle være galt. Kan du ikke huske det der, hvor der står, der er monster i nærheden, så ser du, hvad fanden, så kigger du, så er der ikke nogen, så når du godt kan sove, så står der et skelet lige foran dig. Kan du huske det? Eller jeg tror, at det var lige før, jeg troede, det var en creeper. Nå, men jeg tror faktisk, det bliver, den her, det bliver en ret lang display, så det også bliver lidt display, så I ligesom ved, hvordan at Philip kommer til at lave sin video. Lyder det ikke som en fin idé, Philip? Jo, det gør det vel. Så går vi lige ned i vores mine, som jeg har sat sådan et jordpunkt et sted af, som jeg ikke kan finde. Så lav en ny. Ja, vi laver en ny. Vi laver fandme også en ny. Vi kan lave et fedt hus op i det der bjerg deroppe, Philip. Det kunne være fedt. Så lav et nu. Nej. Skal være lige en skov, godt, Philip? Jo. Og så Hvorfor siger du ikke også, når du ved, vi skal have en? så kan vi lige grave lidt. Skal vi lige lære, skal vi lige være lidt parkour sammen? Parkour. Ja. Hvad skal vi bruge en kapur til? Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger kapur. Det gør jeg nogle gange. Jo. Hvad siger vi det, Philip? Vi siger det ikke, vi mener det. Vi siger det og mener det. Det er ikke en bedre idé. Jo. Hey, der er også et sort får. Skynd dig nu bare hen ved de grimme får. Vi tager formen bagefter. Så nu tager vi lige lidt wood der. Og så laver vi et sværd og en Og spade. vi kan godt sige, at vi spiller ikke på nogen texture packs, hvis I var interesseret i det. Vi spiller, eller vi er faktisk en texture pack. Mathias, tag lige stiksen først, ikke? Vent. Nå, ja, undskyld YouTube, men jeg sover lige lidt. Så fald i søvn. Ja, Og så begynder vi at klappe mine. Okay, jeg har en. Fordi vi laver den sådan hurtigt. Og så graver vi ned her.
kan ikke hugge det med en træhakke. Det ved jeg godt. Hvorfor prøver du så at hugge det? Hvem der lige er Jeg tog den der ind i et stykke jern. Det er ikke så fedt. Nå, okay. Vi sidder altså lige og laver en video, mig og Philip. Jeg skal lige sige til hvem og det to skal man skrive til Marianne Pedersen, og hvad hedder de her? Det ved jeg ikke rigtig, mor. Kan vi ikke godt lige snakke om det lidt senere, fordi du er altså lige med at ødelægge videoen. fra mig. Det må I lige undskylde, YouTube. Vores mor kom lige ind ad døren. Jeg Og håber, det er ødelagde det hele. Ja, og Så nu bliver jeg rigtig deprimeret. det passer meget godt, det der. Ja. Ja. Se, jeg begynder at græde. Hvor de har lavet sådan en her træhakke. Hvorfor siger du træhakke? Hvorfor siger du ikke bare træhakke? Og det er ikke engang Skal du ikke lige have jernet? Hug lige jernet, Mathias. Nej, jeg er ikke rolig. Du skal have det jern nu. Og det må godt gå lidt tjøbt. Det bliver en lidt stor mine. Ej, det er simpelthen løgn. Hun ikke kan høre det, jeg siger nu. Er det rigtigt? Jo. Er hæstet jo ånd? Der står hi. Der står hi. Hi. Nej, et stykke jern. Nej, det er godt fint. Yes, med efter. Et stykke jern. Et stykke. Ej, men det var sgu ikke så meget. Jo, det var super meget. Men det er fint. Det er meget godt at have. Så pas på hovedet. Så pas på hovedet. Ja. Jeg tror ikke, vi graver ikke helt godt der. Jeg tror, det bliver et fint hus, du får, fordi vi skal ud og hakke noget wood. Skal det okay med dig? Nej. Er det ikke okay? Nej. Desværre YouTube, vi må ikke hakke noget wood af Philip. Det er ikke YouTube, der skal hakke det. Det er mig. Hvis jeg sidder til, hvor der er folk ikke måtte hakke wood, så er jeg da ked af det. Så bliver ked af det. Det er en lidt dum idé at sige velkommen til din serie på den måde, at de skal blive kede af det. Sjov. Sjov. Ja, det var ret sjovt. Men jeg synes snart ikke mere mad. Find nu en grim ko. Ja, nej. Det skulle blive at spise mad. Det kunne jeg ikke. Nej, men så synes jeg, lad være med at spise mad. Og spise mad. Godt nok, YouTube. Nu har vi faktisk okay med jern, så okay med sten. Så Nu kan du godt lade være med at grave. ja, det er nemlig rigtigt. Så nu skal vi ud og finde noget af det her. Find. Ja, okay, det er ikke så svært at finde. Altså, så er lagt ud af det. Det er heller ikke så svært at fange et får, vel? Dræb nu alle de får, så vi kan få nogle senge. Ja, selvfølgelig. Så dræb dem. Vi skal finde noget træ. Og du er ikke sej. Nej. Men det er godt nok lidt rigtigt. Jo. Hvis jeg ikke er sej, så er der ingen, der er sej. Det er bedste. Det er bedste. Philip, hvad var det, du sagde? Ikke noget, jeg sagde bare noget til mine seere. Og hvad var det så? Det var hej. Hej. Ja. Det var sgu da lidt noget, at sige til sin seer. Du skal ikke sige hej. Det er altså. Så, men de vil lige stå og forklare en masse. Bla bla bla. Vi er i gang med at lave bla bla bla. Hej. Hey, Philip. Lige godt. Og det er lige godt råd, det er at lade være med at ånde eller puste ind i mikrofonen. Det kan godt virke lidt irriterende for YouTube. Det synes jeg i hvert fald, at det er et problem. En blame. Det er ret irriterende. Så har vi ikke... Nå, vi havde ikke mere træhakke. Jeg ved ikke, hvad I kunne få, men det der wood ser det ikke mørkt ud, Philip. Jo. Det er sgu da mærkeligt, er det ikke? Nej, det er fordi det er en anden slags wood. Ellers er det bare fordi det er snevejr. Klogere end mig til Minecraft. Det vidste jeg sgu ikke. Nej, men det vidste jeg. Men Jeg har- lad os gå op og jeg har finde nogle får. Mathias, jeg har en bro. Den har det mørkeste wood med.
Det er nærmest sort. Okay, vi skal godt nok. Vi skal lige have lavet en økse, og så skal vi altså op og tage det her form og sådan noget. Nej, et sværd. Okay, nej, det skal ikke være svært. Jo, det kan godt være. Det er bedre. Vi skal i hvert fald have lavet en økse, så vi har nogle træ lidt hurtigere. Ikke Ikke ud af træ. Nej. Hvis vi har det her, så kan vi sgu lige så godt lave noget af det. Sådan der. Så hvad er det så, vi skal lave? Det her, hvor vi laver et svært. Og så går jeg på nakforne. Og så vi skal have noget træ. Kom her, din dumme får. Og hvis du finder en ko, så snak det en eller en gris. Så er der ikke nogen tilbage. Så er det bare, at vi får haft nogle sagt. Ja, gråt får. Eller de siger i hvert fald, at den uld er gråt. Det er grey wool. Det går nok. Det er godt dræbt nu. Nu siger kun nogen. Ja, jeg siger alle. Alle. Nej, så kan vi tage der. Kul! Så skynd dig at sætte den på det der, så du ikke kan miste liv. Nej, det er jo snyd. Jamen altså, det er bare lige indtil vi finder en ko. Læbe. Jeg kalder det for læbe. Ja, YouTube, vi er dø. Dejligt. Nej! Go! Let's run, let's move. En ko. Hvorfor kan jeg ikke lidt hurtigt komme nu her? Nej, ikke den her, please. Den her. Yes, vi nåede det. Yeah. Så nakker du. Du skal ikke sådan. Vi kan også bruge noget mere mad. Legging for the rocks. Jeg kan det for the rock. Solen er ved at gå ned, så jeg tror ikke, vi skrider i seng, Philip, og så kan det være, at vi lige får... jeg ikke har fået lavet huset, Philip. Det er sgu flot, farmer. Hvor er det? Hvor er huset? Jeg synes, vi har problemer med at lade den første nat. Så kan du være, at se min video, som jeg har lavet på Gaming HD. Der laver jeg kan... Det skulle du have, du spiller nu. Det er bare så. Nej. Derhen. Det går herop. Nå, men ved du ikke lige, hvor fanden ui, der var lige noget ude. Det er herovre, ikke? Det er der. Creeper. Ej. Nej! Nå! Det kan jeg godt forstå. Men jeg laver lige den her. Hvad laver du? Mathias, du må godt gøre det lidt bedre en anden gang. Nej, hvor er det henne? Hvor er vi henne, Philip? Vi er der, hvor vi startede din klods. Er du sikker? Ja, prøv at kigge. Du har bygget den der store jordklump lige der. Det er der, hvor vi lavede min mine. Det er simpelthen, vi lige fik tilbage, Philip. Var det den her vej, vi gik? Ja. Okay, vi slutter i hvert fald den her let's play, når vi lige har Fundet vores os. hus, kan jeg godt fortælle jer. Fordi at Mathias, Er du sikker på, det er herovre? der er en creeper. Er det ikke herovre, hva'? Så kravl op på et bjerg. Shit, mand. Du
Du er virkelig slå. Det her, det bliver godt nok langt display. Ja. Og du må godt lige finde vores sted. Tak. Jeg ved ikke, hvor det er henne, mand. Nej, men så find det. Nå, jeg ved ikke, hvor det er henne. Så led efter det. Var det ikke, vi gik den her vej, gør vi ikke? Nå ja, vi gik den her vej, jeg kan godt huske det. Kan du huske det der? Jo. Og jeg kan også huske edderkoppen, som der lige har dræbt dig. Ja, det var nok ikke. Hvem ved det? Ikke. Ikke. Hey, det er lige der. Så ser det jo fint. Nå, men så har vi... Er det fint, når der står en creeper inde i det? Og så tror jeg egentlig bare, at vi render lidt rundt sådan her, Philip, og creeperen ikke springer os. Bla bla bla. Nå, men det var vist alt for den her gang. En meget, meget lang video. Jeg ved sgu ikke, en halv time eller sådan noget. Nå, jeg håber, Ja. I kunne lide den, og det blev vist lidt mere end en intro. Ja, og du behøver ikke.